Og så får de lov til at gå i gang. Ja. Har en forlæns omgang. Strækkraft halv. Som I kan se på skærmen, Rødovre-lejren står op og klapper her. Flot omgang. 6 dygtige piger, der laver strakt, kraftspring, løft, barani. Alle lander rigtig pænt ind i det blå landingsfelt og kigger op. Flot holdomgang. Ja, det må jeg sige. Og omgang nummer 2. Og nu er det kraftmodig. Strækkraftmodig. Så er vi en fuldstart. Vi ser her. Helskrue, krop, og så dobbeltskrue. Ja, super flot. Flot omgang her. Mixet med nogen, der starter med at lave kraftspring hurtigt, og så kommer der noget straks algekraft hurtigt, og så kommer der faktisk nogen, som Andreas nævner. Fuld start. Vi ser her, de laver en helskrue i deres indgangssalto, og så fortsætter til et kraftspring efter det. Svært. Men, og der er faktisk en, der laver en dobbeltskrue til sidst også. Og 2 flotte flik dobbelthofte. Men altså, indtil nu der har Rødovre virkelig lagt for land med 12 spring til stå. Skal vi lige have de sidste 6 i hus? Ja tak. Kom så. Sidste omgang Rødovre. Ja, de starter deres baglandsomgang med nogle flik dobbeltskruer. Og så kommer dobbeltsaltoerne. Og 3 dobbeltstræk baglandssaltoer. Hold da op. Og så bliver der løbet til her. En dobbeltstræk out. Ja, sådan skal det gøres. Kæmpe glæde her. Pigerne de hæpper helt vildt på hinanden. Og de laver 6 flotte dobbeltstraks halvskrue. Læg lige mærke til, hvordan de står herovre i siden også og bare giver al den opbakning, de kan til hinanden, for at det lykkes. Og det var 5. Og læg mærke til, her kommer nummer 6. Virkelig en overline. Flot strakt out. Og læg mærke til rækken over bagved. 1, 2. Ja tak. Sådan skal det være. Så er der drop. Værsgo. Omgang nummer 2. Det er godt holdt på. Ja. Der blev trippet meget tilløbet her, men hun holdt på. Og så er der fart på her til sidst. Ja, strækfuld her. Og et, ja, sådan. Men altså. Det kører jo bare for Rødovre. Det gør det. Så kom de også lige i mål med de første 12 spring her. Og så mangler vi som sagt Pegasusen. Hvis man ikke lægger mærke til pigen her, som løber nummer 3. Hun tripper lidt, får sådan lidt korte skridt. Og så giver hun den lige gas de sidste 5 meter og får faktisk lavet en overline double out. Og en hofte out her. Og så strak full half. Meget flot udført begge to. Bum. Jamen, skal vi have de sidste 6 spring for Rødovre i hus. Starter med et overslag, og så kommer der fart på. Overslag out. Oj, godt. Og
sidste springer. Okay. Så er det Rødovres sidste disciplin for i dag. Rytmeserien. Ja, sådan. Godt kæmpet flere steder. Og en spagat. Flot balance. Ja, så er der kommet gang i musikken. Rigtig flot rytmes Rødovre. Ja.